Der bliver i øjeblikket debatteret ret heftigt omkring mobning på de sociale medier, og det sker efter, at den kanadiske pige Amanda Todd i lørdags begik selvmord på grund af årvis massiv mobning på nettet. Flere unge herhjemme har faktisk oplevet samme form for grov mobning, og spørgsmålet er, hvad man dog kan gøre ved det for at stoppe, eller endnu bedre for at forhindre det overhovedet sker. Velkommen til dig, Fie Lausen. Du har selv prøvet at blive groft mobbet på nettet, og bliver det faktisk stadigvæk. Også velkommen til dig, socialminister Karen Hækkerup, og til socialmedierådgiver Jakob Brøndum. Fie, vi har også set YouTube-billeder med dig, der sidder med skilte, hvor du fortæller, hvordan du blev mobbet. Hvorfor valgte du at lave en skiltevideo på YouTube for at fortælle om det her? Jeg synes, det var en stille og rolig måde at kunne vise dem, der mobbede mig, jeg ikke synes, det var sjovt. Og så tænkte jeg, så slap jeg for at vise mit ansigt, og jeg slap for at sidde og skulle tale, for det ville være alt for følsomt til mig. Så det var en måde, jeg måske kunne holde mig lidt anonym, hvilket så ikke så godt, med jeg skulle. Hvad blev du for eksempel mobbet med? Jeg var ikke den kønneste. Og det kan man også se på mit før-efter-billede, jeg har lagt på min blog. Men ja, at det var for eksempel, at jeg var lidt tyk, sagde det, men det synes jeg ikke selv, jeg er sådan varm, men det begyndte jeg så at tro. Så havde jeg bøjle og lidt skæve tænder, og så havde jeg bumser i hele hovedet, og det var sådan lidt af hvert. Og så kan der måske sidde nogen derude og tænke, nå ja, men altså, hvor groft er det, du måske siger, men hvordan påvirkede det den her mobning dig, da det var aller værst? Det påvirkede mig rigtig hårdt, og jeg var også rigtig langt ude på et tidspunkt. Ja, alt for langt ude, hvor min mor måtte tage mig hjemmeskole. Men det fortsatte så alligevel derhjemme, hvor de kom op til vores hus og lavede hærværk. Så slap jeg ikke for. Og du var faktisk, som du også fortalte mig tid, så langt ude, du på et tidspunkt ikke havde lyst til at leve mere. Men heldigvis er du kommet på andre tanker. Karen, du har jo også fulgt Fies historie her de seneste dage, og senest i nyhederne, hvor at du jo også var ude og fortælle om det her. Hvordan har det påvirket dig at høre det her? Jeg kan godt huske selv at blive mobbet som barn. Og det kan man sige, jeg kommer jo over det. Men når jeg hører om nogen, som bliver udsat for det samme, så kan jeg mærke den der følelse med det samme indeni. Følelsen af, hvor hårdt det rammer, og også hvor uretfærdigt det er. Hvad blev du mobbet med, da du var barn? Jeg var skilsmissebarn, og jeg havde bøjle på, og jeg havde briller, og der var meget af vejen, og jeg snakkede for meget, og det gjorde jeg også. Men det, man kan sige, det er, når jeg så ser nogen, når jeg hører for eksempel om Fie, for det første vil jeg sige, du er jo smuk. Du er så smuk, og du er ikke gram for tyk, og du er en fantastisk sød og dejlig pige. Og det med, at der er nogen, der stiller sig frem og tør sige, hør nu her, det her det er bare ikke i orden, at det her finder sted. Det berører mig, fordi at en ting var, at jeg har prøvet at blive drillet, og mange andre måske har prøvet det, men jeg har jo aldrig nogensinde prøvet, at der blev lavet kampagne imod mig. Og det er jo en til forskel for det, som alle vi andre måske har prøvet, da vi var børn. Det er det der meget, meget systematiske og ekstremt onde. Og derfor så gik jeg bare straks til min egen Facebook og skrev, hvad skal vi gøre ved det? Og jeg vil også selv lave antimobberegler på min side, for det her bliver vi nødt til at tage alvorligt. For det store spørgsmål er, Jakob, hvad er forskellen egentlig på mobning på nettet, og så mobning, sådan, som man måske kender det fra skolegården? Jamen, en af de væsentligste forskelle, det er, at kropssproget forsvinder, så lige pludselig er der en masse informationer, man går glip af, så man får ikke lige så mange informationer med, så den her spøg, der går for langt, eller den her ironi, er ikke med. Det næste, det er, at det kan være svært for forældre eller ansvarspersoner ligesom finde ud af det her, fordi det kan være et rigtig svært emne for den unge at tage op og ligesom tage hul på det her med, jamen, jeg bliver mobbet, og fordi det foregår gennem medier, jamen, så kan det foregå i det skjulte, og det kan være rigtig svært at finde ud af. Udover det, jamen, så kan det nå en rigtig stor mængde på rigtig kort tid, og samtidig med det her, så kan man ikke rigtig skjule sig væk fra det, fordi det kan foregå 24 timer i døgnet. Det kan være, når man er ved at lægge sig til at sove, jamen, så modtager man lige en sms-besked, eller hvis man er taget på ferie. Og det er lidt anderledes end før i tiden, hvor man måske ikke foregik over i skolegården, men når man kom hjem, så havde man sit hellested. Så det er nogle af de ting, der er skældende. Så der er ikke noget helle længere. Det store spørgsmål er selvfølgelig, når man sidder også som forældre selv, hvad pokker kan man gøre? For at det ikke ender med, at man får selvmordstanker og alt muligt andet og bliver så groft mobbet. Hvad kan man gøre som forældre for at ruste sine børn? Jamen, noget af det, vi blandt andet gør, det er, at vi sætter fokus på den digitale samtale. Så når man sidder derhjemme med sit barn og snakker over middagsbordet eller aftensmaden, så typisk så spørger man ind til, ja, hvordan er det gået over i fodboldklubben, eller hvordan er det gået over i skolegården. Hvor vi gerne vil sætte fokus på, at det skal være lige så naturligt at snakke omkring, jamen, hvordan er det gået på Facebook, eller har du modtaget nogle gode sms'er eller nogle dårlige sms-beskeder. Så der kommer en naturlighed i, at man ligesom får opbygget barnets digitale historie, og ligesom får snakket om det her på en naturlig og fornuftig måde med forældre og barn imellem. Fie, hvor meget fortalte du dine forældre om alt det her i begyndelsen?
Jeg fortalte slet ikke noget de første år, som sådan, men altså mine forældre, fordi jeg ville ikke skuffe dem, kan man sige. Så jeg i flere år, der sagde jeg faktisk, at det gik rigtig godt, hvilket det så ikke gjorde. Og, ja. Og så bliver man jo forskrækket som mor, når man hører sådan noget, og tror, man har nogenlunde styr på samtalerne med sine børn derhjemme. Hvad kan man gøre, måske rent politisk, for at komme det her til livs? Altså jeg tror, noget af det, der er så fantastisk ved at fire stiller sig frem nu, det er, at vi sidder alle sammen og taler om det. Og jeg vil da tro, at rigtig mange forældre nu sidder og snakker, både med hinanden og også med deres børn, og siger, den historie, den var dog helt forfærdelig. Har du nogensinde oplevet noget ligesom det? Og hvad gør du i øvrigt, når du ser nogen, der bliver dårligt behandlet på nettet? Det med, at vi fortalte om, at det faktisk er et problem, og at det findes. Den forfærdelige historie fra Canada, der tror jeg, har på den måde betydet, at rigtig mange nu taler om, hvad kan vi selv gøre for at tage ansvar? Og det er jo det, som også Fies side handler om. Mobning, det starter og slutter med os selv. Og vi kan selv gøre en forskel for at få både børn og voksne til at lade være med at mobbe. Og Fie, så kan man sige, at din mobning fortsatte egentlig, fordi da du stod frem og sagde her for et års tid siden, at du blev mobbet ret hæftigt, så kom der så en hadeside med 3.000 mennesker, der var inde og like, at de synes, at du var forfærdelig. Men der er faktisk kommet en stor nyhed omkring den form for mobning, lige præcis for få timer siden. Hvad er det? Og det er, at siden den er blevet slettet, og jeg har fået en kæmpe lang undskyldning fra Simone, som har siden. Som du slet ikke kendte? Du vidste ikke, det var hende, der stod bag? Nej. Hvad har hun skrevet til dig i dag? Hun har blandt andet skrevet, at hun føler, at hun er blevet et år ældre, og hun håber, at jeg kan tilgive hende. Og det er jo selvfølgelig noget, man ikke glemmer, men altså, jeg ved, at alle mennesker skal jo have den chance der. Og jeg synes, det kan jeg godt leve med. Jeg er rigtig glad for, at hun ligesom har set sin fejl. Hvor er det fantastisk at høre. Tusind tak skal du have, og tak for dit mod. Tak fordi I kom herind i dag. Nu skal vi videre til nyhederne. Hvad sætter I fokus på i aften, Johannes? Vi sætter fokus blandt andet på mobning og send lige Fie en rigtig stor hilsen og give hende en krammer. Jeg er rigtig glad for, at vi også her på 19-nyhederne har været med til at gøre noget for at stoppe mobning. Forhåbentlig i hvert fald en lille smule.